Ja, god torsdag. Nu er det jo sådan, at vi begynder dagens dejlige dag med at byde hinanden velkommen. Kig på hinanden. Se om vi ser friske ud. Det gør vi. Og så synger vi en morgensang. Og for alle dem, der kan svensk, så var det, denne her er altså på dansk, men det er en svensk visesang. Og den er rigtig dejlig, når I synger kraftigt med. Kan I gøre det? Jeg er ikke glad.